Verden står over for et problem. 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 90% af verdens energiforbrug kommer fra fossile brændstoffer, såsom kul, olie og benzin, der driver størstedelen af verdens biler. Men om 30-40 år er der ikke flere ressourcer tilbage, så må vi finde et alternativ. Vind- og solenergi er et af disse. Udover at være vedvarende ressourcer, der ikke løber tør, er de også langt bedre for miljøet, da de stort set ikke forurener, når de bruges i biler. Hvilket de fossile brændstoffer gør. Hvad så med de dage, hvor vinden ikke blæser og solen ikke skinner? Hvad skal så drive vores biler? Vi skal have fundet en måde, hvor vi kan opbevare overskudsenergi for dage, hvor solen skinner meget og vinden blæser kraftigt, uden at vi spilder det. Så hvad kan vi gøre? En af de alternativer er at fremstille havvand som en effektiv opbevaringsmetode. Havet udgør 70% af jordens overflade, så det er både tilgængeligt og der er nok af det. Ved at tage vind- og solenergi spalter man gennem elektrolyse vandet til hydrogen og oxygen. Det kan gøres på en industriel skala. I 2005 fandt DTU en måde at bevare hydrogen på en sikker måde. Ved at skabe en ammoniak-brintpille kan man både opbevare hydrogen sikkert og sammenpresse langt mere af det ned på et langt mindre område. Pillerne er økonomiske og kan bruges i miljøvenlige hydrogendrevne biler. Altså et reelt alternativ til olie.